Mit navn er Mathias. Jeg vil gerne fortælle lidt om koralrev og kæremod natur. Inden jeg begynder mit oplæg her, vil jeg lige fortælle naturen, som generelt er rund. Den er i afstemt balance, og den fungerer helt fint, så længe der ikke er noget udefra, der påvirker det. Det var det lille hurtigt tidsspring. Koralrev er primært placeret i Indonesien og Stillehavet, men de er faktisk overalt i verden, hvor kravene for deres leveforhold er opfyldt. Det er blandt andet havdybde, der går ind og betyder noget. Det er temperaturen på vandet. Og lysforholdene, selvfølgelig. Der skal de være klædt igen. Der. Og så her. Koralrev består, ud over alle de dyr, som blandt andet lever i dem, består de primært af koraldyr eller polypdyr. Både døde som levende, hvor de levende de faktisk lever oven på det fundament, der er deres forfædre. Polypdyr de har den her egenskab, at de kan aflejre kalk. Det gør de ved at udnytte den kalk, der nogle gange er i vandet, til at lave deres som exoskelet, som kan forestille som sådan en lille, nærmest V-agtig form. Når et polypdyr kommer til verden, så sker det ved, at en hel masse sæd og en hel masse æg bliver skudt ud omkring og finder sammen i vandet omkring revene. Når det så bliver befrugtet og får lov at klække, så vil sådan en larve fra ægget kunne enten slå sig ned i nærheden, men rent faktisk også kunne svømme rigtig langt for at kunne starte et nyt koralrev et andet sted. Når det så sker, så er der nogle forhold, der de skal være opfyldt først, såsom at den kan fx ikke leve i sand, den kan ikke slå sig ned i sand, der skal være noget fast, noget solidt, helst. Det skal i hvert fald bare være fast og solidt, og helst nærmest grumset i kvalitet. Når sådan et polypdyr så endelig har fundet et sted at slå sig ned, om det så er tæt på eller langt væk, så vil det begynde at vokse, og imens det gør det, vil det også filtrere vandet for både få næringsstoffer i form af f.eks. plankton, samtidig med at det vil lede efter nogle bestemte encellede alger, som den kan udnytte. Det gør den ved, at den lader dem leve i det, den filtrerer vandet, ved at lukke dem ind og lade dem leve inde i sig, i stedet for bare at skyde dem ud igen. Når de så får lov at komme ind i polypdyret, så er det fordi, at de kan komme ind og udnytte alt den kalk, som polypdyret har samlet. Samtidig med, at de vil bruge lyset. Hvorfor skulle de så? Ja, det skal jeg være med at sige. Når de her alger så får lov at leve inde i polypdyret, er det fordi, de danner CO2 af fotosyntesen, og den men den næring bruger polypdyret til sig selv. Og så har de to organismer nærmest formet en symbiose sammen. Koralrev de har en hel masse trusler. Sjovt nok er de alle sammen næsten 80% menneskeskabte, hvis man kan sige det på den måde. Og de er følgende, blandt andet forsuring af vandet, som sker i højere og højere grad, når mennesker de brænder f.eks. fossile brændstoffer af, bliver der udløst en hel masse CO2 ud i luften, overskydende CO2, som ikke burde være der, som såvel er naturen rundt og vil prøve at balancere hele verden så godt den nu engang kan. Så hvis der er mere CO2 i vand i forhold til luft og omvendt, så vil den prøve at udjævne det. Så når vi spytter en hel masse ud i luften, så vil den prøve at få mere ned i vandet. Og der så kommer mere CO2 ned i vandet, så sker der det, at der bliver dannet bikarbonat eller karbonationer. Og det gør, at der vil være overskydende brint. Det er brinten, der styrker, eller ikke styrker, der bestemmer, hvor surt vandet er,
Samtidig med, at den her brint, den vil altså gå ind og tage kalken fra vandet. Når den her brint så binder kalken, så betyder det, at der er meget mindre kalk overskydende. Så betyder det, at der er mindre kalk, som at vores kære små polypdyr kan bruge til deres exoskelet. Når de så ikke kan danne noget skelet, så kan de faktisk slet ikke leve, hvilket vil betyde, at koralrev og hele den fødekæde, der hedder til, simpelthen bare vil bryde sammen. Det er nummer 1. En anden ting er f.eks. overfiskning, hvor at hvis man for eksempel fisker man fisker en hel masse slags fisk, men hvis man tager for eksempel og kigger på en slags fisk, en type fisk, og så fuldstændig overfisker den, fjerner den fuldstændig fra revet, så kan det være, at nogle af dem måske vil have spist alger. Det betyder så, at hvor der førhen var en hel bestanddel af fisk, som kun spiste alger, nu ikke længere er, hvilket gør, at algen for eksempel vil få meget bedre gunstigere forhold for at kunne leve. Det er igen rigtig noget lort for vores kære polypdyr og koralrev her, fordi de kan ikke tåle alger. Der er nogle giftige kemiske stoffer i, der gør, at koralrevet dør. Det er igen ikke noget problem, hvis naturen får lov at være for sig selv, men når vi blander os, så bliver det noget møg, så falder det altså sammen. En anden ting er måden at fiske på. Fiskere de bruger blandt andet dynamit, som er naturen, koralrevene, sjovt nok ikke er bygget til at gå udhold, eller fisker med trawl, som er de her virkelig store, tunge kugler og net, der bliver slebet langs havbunden og river alt med simpelthen. Igen, det er heller ikke noget koralrev er bygget til at gå udhold. I mindre omfang så er landbrug i nærheden af hav og fældning af skove også et virkelig, virkelig stort problem. Der er noget landbrug bliver brugt kemiske stoffer, som får lov at løbe ned i jorden og ned i grundvandet og langs med det ud i havet. Og får lov at pille ved de slags ved de næringsstoffer, der nu engang er i vandet, som så ikke er naturlige for det område. Det kan meget let gå ind og fuck nogle ting om. Fældning af skove er et problem, fordi skove og med deres rødder, de binder det vand, der nu engang er til det område, og sørger for, at jorden er, man kan nærmest sige, solid. Når man så fjerner skove i et større område, så vil det betyde, at vandet kan få lov at løbe mere frit, og når det gør det, så trækker det også en helvedes masse jord med sig. Når det så sker, så vil det trække det med sig med ud i søerne, ud i havene, ud til revene. Det var ikke meningen, det skulle regne. Men, og alt det her jord vil så ligge sig, altså også bare selvom det er et tyndt lag, så vil det ligge sig oven på koralrevene og lukke alt lys ud. Så er der ikke længere bliver dannet fotosyntese, og så dør revene. Noget af det, der faktisk gør revene til allersvage, noget af det, der er faktisk revenes allersvageste, hvad kan man det? Svageste, eller noget af det, der et andet problem for revene, det er for eksempel temperaturdifferencer, fordi de ikke kan tåle særlig store temperaturdifferencer. Hvis vi kigger på en bestemt alge, vil den for eksempel ikke kunne håndtere, at der bliver mere end 2 grader varmt for eksempel. Når det begynder at ske, så vil polypdyret udskille de alger, den har. De eneste alger, den bruger til symbiose, og langsomt begynder at dø. Kendetegn på dette er, at algen er begyndt at blive hvid og blegner, og i større og større grad bare mister al farve, hvor den så til sidst dør helt. De kan ikke tåle, at det bliver koldere. De fleste alger lever ikke, hvor det er koldere, hvor havet er koldere end 20 grader. Det var så alle de menneskelige trusler. Der er også altså naturen. Det vil i de fleste tilfælde, som sagt, kunne fungere helt for sig selv. Men der er selvfølgelig naturkatastrofer, hvor at man ikke rigtig kan regne med det som sådan, da det er ekstreme tilfælde. For eksempel hvis der kommer tsunamier, skypumper og ting og sager. Altså naturen er jo ikke bygget til at kunne modstå sig selv i den forstand. Og det vil så også gå ind og ødelægge vores kære koralrev.
Når man snakker bevarelse af koralrev, så er det stort set en umulighed rent faktisk på længere sigt, i og med at det kommer til at blive varmere og varmere, forudser man. Havene kommer til at blive surere og surere, i og med at vi bliver ved med at udløse mere CO2 ud i luften. Min mening er, at hvis vi rent faktisk skal bevare koralrevene, som de er i dag, så må det blive under kunstige forhold med kæmpe store vandbassin, hvor man simpelthen regulerer alting selv, altså pH-værdi, temperatur, CO2, hvilke dyr der får lov at leve her, og så samtidig også sørge for, at ikke bare hvilke dyr der er her, men også at alle har det godt. Så for at koralrevene skal få lov at fungere som de er i dag, skal vi nærmest gå ind og overtage naturens rolle, hvilket egentlig er ret skidt. Men det er stort set den eneste måde, det kan fungere på. Mange tak.